også brug for det! Wow, det er så sikkert brug. Wow. Hvorfor lagger det? Undskyld, det der lag, der bare lige kommer med det. Det der frap shop, der med, der skal lave. Det hedder han. Bare rolig, Rasmus. Jeg skal ikke klare den! Nå, så tror jeg, hvis vi... Det er fint! Ja, så kan vi klare det. Det! Sådan! Hvad er det? Fresh milli... Impressive... Min lille milli damme... What the fuck?! Der kom mange! Regn af tusch! Vi ser, hvor lang tid vi kan overleve her. Okay, lad... Ja. Nå, det kan vi så ikke mere. Fedt varm, det er for dårligt! Åh, så er den her. Yay. Jeg synes bare, det der, det var mega sygt, du fik en laserkold på første forsøg. Yeah. Eller var det første? Jolle. Jo, det var! Så. Okay, vi har valgt det Danmark, eller hvad? Sikker på, det Danmark, altså. Det er det, vi bliver for evigt. Okay. Ja, det er fint. Vi er på vej til Danmark. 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 Men det var det. Jeg håber, I kunne lide det. Hvis I synes, vi skal spille flere i den her bane og runde sammen, så skriv det. Så ja, hej.